Hej og velkommen til 6464. Velkommen til Four Pillar Survival med Holst. Hvordan har du det, Holst? Jeg har det fantastisk. Hej, velkommen. Mit navn er Holst. I dag har jeg så fået facecam på til jer, der ser på min kanal, og dem, der ser på Rasmus' kanal. Så er det bare, jeg ved faktisk ikke, hvordan det ser ud over hos Rasmus, men det ser fandme dejligt ud hos mig. Jamen det gør det også. Jeg har også et fint lille facecam på. Det er ikke så ofte, vi har det længere. Og på et tidspunkt, hvor mig og Mikke sådan havde og har lavet en regel om, at vi vil have facecam på hele tiden. Men det lod vi være med, fordi det åd bare Skypes internet connection op, og det gjorde ofte, at vi lød som robotter. Så vi besluttede os for at lade være med det. Fordi det var bare ikke det værd. Så, men hvad er det, vi spiller? Vi spiller Four Pillar Survival, som er ligesom Skyblock, vores fra, at vi har de her fire kæmpe pæle. Og på grund af, at vi startede verden i 1.8, så er der sgu kraftigt også spawnet et vandtempel derovre. Så det er fandme godt. Så vi har en lille bonus med, så det er bare hyggeligt. Jeg kan se, at vi har tre lag her, vi skal arbejde på. Ja. Og hvad har vi så her? Vi har tænkt til at lave en benmel, lava, is og forspawning. Det er faktisk lidt dumt, at der ikke er to gange is, fordi at... Ja, men til gengæld så har vi en masse vand derovre. Ja, okay, men det tager nok lidt tid at komme derover. Ja, vi skal jo hugge en masse cobblestone først. Og den første, der er en masse udfordringer til den her map, ligesom er til Skyblock. Den første, det er at lave en cobblestone generator, så jeg tænker, skal vi ikke bare starte fra bunden af? Jo, lad os prøve det en gang. Er du klar? Så laver jeg lige noget vand her. Ja. Kan vi gøre lidt omvendt? Okay. Sådan der, og sådan der. Og så burde det fungere. Og så skal vi lige have et træ til at gro et sted. Nå, vi skal lige have fjernet det her først, fordi ellers så kan det være, at det skyller hele vejen over til lavaen. Ja. Fordi det er ikke opdateret ordentligt. Ja, præcis. Jeps, jeg har træet her. Har du en blok eller sådan noget? Jeg har tre her. Okay, ja, jeg har også en blok. Kan jeg lige få den der jordblok der? Ja, det kan du godt. Hvor bygger du? Gider du godt lige at tage den, var? Beklager, men jeg vil ikke have dit lort. Vil du ikke have mit lort? Nå ja, det var faktisk bare sådan helt, vi skal lige ud over kant. Ja, det er noget jeg lærte fra, da mig og Mikke spillede af vores modded skyblok. Og det er en god idé lige at dække det der til. Det er altid godt at dække hullerne til. Hashtag we don't ugly. Nej, det er forkert hashtag. Jeg havde en veninde, ikke? Hun var til J-pop her i weekenden. Ja. Og nu ved folk alle sammen, nu når vi lægger det her afsnit ud, at vi har bare ikke lavet noget i rigtig lang tid. Ja. Men hun var så til J-pop, og så siger jeg til hende, jeg fik en sapling. Jeg kan godt lide ham der, Jens Forum, der kommer til det der. Og så var hun bare sådan helt, nå, kan du godt lide Jens Forum? Og så var jeg bare sådan, ja, jeg kan godt lide Jens Forum. Nå, hvorfor det? Jamen, han er en fed fyr, synes jeg. Og så var hun bare sådan helt, nå, okay. Så hun kraftede med mødt ham. Og så har hun bare så taget et billede med ham, hvor det ser ud som om, hun smadrede ham med sådan en paphammer, hun har lavet. Fordi hun har været, hvad er det nu, hun hedder hende fra Batman? Harley Quinn? Ja. Ja. Ja, hun er fucking populær, hende der Harley Quinn der. Men jeg er personligt ikke så stor fan af hende. Nej, men altså... Ja. Altså... I hele taget så sådan DC og alt det der har lidt sådan rigtig interesseret mig. Jeg er lidt fan af Batman. Batman kan jeg godt lide. Fuck! Nå, der røg. Hvad lavede du? Der var et stykke træ, der røg. Ej, altså... Vi har slet ikke så meget træ, jo altså. Nej, men jeg har to saplinger her. Jeg smider lige en torch der. Men jeg tænker, må det ikke de vigtigste pæle, som jeg tager ind til, det er først og fremmest den der overpæle herover til venstre. Og så er der jordpæle derovre, så vi kan udvide platformen. Jo, jeg laver lige sådan en chest her. Ja. Og hvis så vi går herned, og så siger vi, jamen den chest, den skal skifte ud med den her. Ja. Det er faktisk godt klaret. Det er super. Det er sådan, vi kan lide det. Det er super. Super dejligt. Og bare super. Træ.
Jeg hopper så lidt op og ned. Jeg er ikke så meget lavet oplæg. Har vi lavet en pickaxe, eller er det det, du er i gang med? Nej, jeg er i gang med nu. Okay, super. Jeg arbejder på højtryk. Så hvad gør? Du vil vel også have en pickaxe? Lille pickaxe. Ja, yeah. Men lav en enkelt træpickaxe, fordi så opgraderer vi den til sten om lidt. Ej, hvor er du kedelig. Okay. Du kan ikke styre mig. Du skal kraftedeme ikke komme og sige noget om mig. Skal jeg sådan stå herovre? Prøv at samle lidt op også. Vi skal bare have noget stoner, altså. Ja, ja, vi skal bare stones lidt, du ved. Jeg synes, det er godt, at de lige kan nå at brænde lidt, og så kan man nå at gribe dem, faktisk. Ja, det er dejligt. Gå lige lidt tættere på, sådan der. Og især når vi er to mennesker, så styrer vi det rigtigt. Det er super dejligt. Rigtig dejligt. Ja. Jeg tænkte, hvis nu vi laver stenslaps, ikke? Ja. Så kan vi få dem til at række lidt længere. Det har du ret i. Plus så spawner der heller ikke monster på. Ja, det kan du så også have ret i. Så jeg tænker lidt, kan du huske den der video, jeg viste dig, som ligesom forklarede, hvad mappen var? Ja. Han havde sådan en underplatform. Det kan være, vi skulle gøre underplatformen til jordplatformen eller sådan noget. Og så have en overplatform med stenbruer, der fører ud til pælene, eller sådan noget. How the fuck? Hey! Faldt du ud over? Ja, det var med vilje. Okay. Ej. Spawner du ud i intetheden, eller hvad? Jeg spawner ud i intetheden. Lige derop, ikke? Jeg gør lige klar til at tape dig. Hold til biver. Du skal til, når du spawner. Nu. Sådan der. Og så bliv stående et sted, hvor det er godt at stå. Ja. Ja. Fordi så sætter jeg lige dit spawnpoint her, på præcis den her blok. Så vi ikke står i det samme problem igen. Det var sgu dejligt. Jeg kom lige til at se noget. Ja. Hvad ser du? Jeg skal lige se en gang. Jeg kan lige... Ej, jeg kan ikke nå det. Øj, hvor det irriterer mig. Jeg kunne bare se det. Hvad ser du? Jamen, jeg ser en kiste. Nå! Det kan jeg ikke se herfra, men den er der sikkert. Det kan være, hvis du bryder hul ned i bunden af... Jamen, jeg skal bare lige... Hvor går vandet ud? Det går ud her. Det vil sige, hvis jeg fjerner den her blok her. Jamen, pas på. Jeg arbejder. Lige nu, der arbejder jeg bare. Okay. Og så hvis jeg fjerner den her blok. Den fik jeg også. Skide godt. Okay. Så kan jeg... Jeg blokerer lige sådan siderne af vandet her. Okay. Hvad er der i der? Hvorfor er der en blok? Åh, det er en lorteblok. Det er sådan en, du skal smadre den for at få, hvad der er nede i den. Bliver jeg sgu da nysgerrig, mand. Smadre den for at få fat i den? Jamen, jeg gør det. Der er en kiste nedenunder. Ja, der er en kiste nedenunder, den okay, der, mand. Okay, jeg har en idé. Jamen, jeg har også en idé. Vi bygger ned her. Ja. Sådan der. Og du har en god pickaxe. Ja. Og... Der. Op. Der er ikke nok sten... Sådan der. Okay. Så smadrer vi den. Der er garanteret noget lort i. Sikker nok. Hvad havde den? Den havde... Der er katte. Dejligt. Okay. Fuldkommen brugbare. Jeg sagde, der var skod i. Det var bare sådan helt... Jeg ved, der er skod i. Det eneste, vi sådan kan bruge det til, det er... Hvis vi nu har lyst til at lave en creeper farm, så kan vi lave en mob farm og bruge katten til at skræmme creeperne et andet sted hen. Det er det allerhøjeste, vi kan bruge til det. Nå, men jeg gemmer dem alligevel, fordi fuck it. Jeg tror faktisk, at man skal bruge dem til en udfordring, så det er nok derfor, at de er der. Nå, okay. Ja, jeg har lige gemt tre stykker sten inde i kisten, fordi au! Fordi au! Fordi så kan jeg holdes der og slå mig med hans træpæk. Au! Som man siger. Åh, du blev kvæst der engang. How the fuck? Jeg tror, du blev sådan trykket ind gennem græssets hjørne og så ind i lavaen eller sådan noget der. Det var lidt mystisk. Det var sgu dejligt. Jeg kunne mærke det helt nede i smoothbonen. Helt nede ned i træpækken. Ja, du kan jo godt hugge en gang til siden, og så den laver en ekstra vand og... Ja, præcis. Det var også lige det, jeg tænkte. Så hvis jeg nu lige sætter en blok der... Åh, nu kan jeg ikke komme op. Den der burde gøre noget. Yes. Fang det der, og så væk. Ikke hug den der.
Jamen, pickaxen, jeg har, den er ikke stærk nok til at fjerne den, så... Okay, meget, super. Så bliver den ikke... forsvinder den ikke. Super. Okay, vent lidt med at hugge en gang. Vent. Okay. Så jeg skal lige lave det her. Den løber. Gå væk. Den løber. Ja, den løber. Den løber frem. Kan jeg godt hugge nu? Nej, ikke nu. Jamen nu. Nej, ikke helt. Nu? Sådan nu. Så det her burde fungere. Hey! Sådan der. Så laver vi dobbelt så meget sten. Yes. Jeg skal lige udvide lidt her, om der er mega lille plads her. Det er bare, hvis du fucking lægger igennem, så er det bare... Ja. Så er det bare over kanten, ned i havnen. Over kanten. Nu har jeg sådan set brugt alt mit sten. Jeg har lidt træ og så videre, så du kan lave flere. Jeg skal lige smide den der spand der tilbage, ellers er vi lidt fucked, hvis vi mister den. Skal jeg ikke bare lave to med det samme? Jo, bare gør det. Yeah. Han kan godt lide at få sten i hovedet. Bedste nogle ting. Dejlige, saftige cobblestone-sten. Den her, den jord tilbage, sådan der. Jeg vil prøve at lave det der, vi lavede på den anden, eller på Skyblocken. Okay, den skal lidt længere ned, kan jeg se. Det kan vi kigge på. Ja. Ikke det der. Vi laver sådan et opsamlingssystem på et eller andet tidspunkt, når vi får noget jern. Ja. Det er lige derovre, kan jeg se. Ja, præcis. Det er det, vi prøver at komme hen til. Jeg regner med, at vi går over til årene først. Så det gør, at vi kan improvisere vores ting lidt. Og derefter kan vi gå over til jorden, så vi kan begynde at udvide platformen meget. Fordi jord er også lettere at få fat på end alt det her stenværk. Okay. Og så skal vi derned igen. Der. Og der. Hvad er du gang i hernede? Jeg er i gang med at lave det der, hvor vi kan nå ned i bunden, uden at komme til at smadre noget. Sådan der. Burde det fungere, ikke sandt? Jo. Nej! Der er flot kaffestolen i hvert fald. Fik du den? Nej. Pis. Jeg fik din pickaxe. Fik du min pickaxe? Jeg fik din pickaxe. Det var sgu da meget godt. Den ligger inde i kisten. Det var kun 40 stykker cobblestone, så. Okay. Det var kun et livs hårdt arbejde. Ja, et livs. Ja. Ja, det var uden tvivl meningen, at jeg ville lave den joke der. Hey, Holst. Hvad kalder man en lækker nordisk gud? Det ved jeg ikke. That ass. Hvad kalder man en morderisk fisk? Det ved jeg sgu ikke. Jack the Flipper. Nå. Hvad kalder man en alkoholiker snosser? Romkugler. Hey! Jeg har fortalt den før. Nej. Hva? Jeg regner du selv ud, eller hvad? Jeg kom bare lidt. Okay, det kan ikke være noget med vodka. Skal vi have noget med sten, eller boller, eller kugler? Ja. Det kan jo også være wienerbrødder. Ja, det kan det også være. Ja. Det er jo sådan nogle af mine jokes, som jeg egentlig ikke burde være stolt af, men som jeg er stolt af, at jeg har lavet. Altså, cirka 80% af alt, hvad du siger? Ja. Okay. Du ved, størstedelen af tiden, når jeg snakker, det er egentlig kun mig selv, der forstår, hvad jeg siger, fordi i virkeligheden, så er det sådan, okay... Det er supersonisk lyd, du laver, eller hvad? Og det er sådan, okay, nu skal jeg sige hej, Holst. Det er sådan noget af den stil der, du ved. Det er også sådan, det lyder, når jeg prøver at flirte med en dame, du ved. Jeg skal op og sige, hey, du ser godt ud, og så kommer jeg op, og så er det bare... Hey, du ser... Var din ekskæreste ikke også englænder, eller hvad var det for noget? Ja, amerikaner. Ja. Så det er nok, fordi hun ikke kunne forstå dansk, at det lykkedes mig at score hende. Der var lige en joke mere der. Hey.
inden episoden er over, hvilken rent faktisk er nu. Er det? Så, ja, der er gået 25 minutter. Er der gået 25 minutter? Der er gået 25 minutter. Er virkelig gået 25 minutter? Ja, der går mere tid, når vi siger sådan. Åh! Oh! Er der virkelig gået 25 minutter? Ja. Yeah. Ah. Og ved du, hvad det betyder? Det betyder, se senere, dværggrise. Og fortsat Google-grise, der er et eller andet, de siger.